Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det her det bliver en meget speciel video. Meget speciel. Og jeg kan ikke, hvis I siger, at den her video den ikke er speciel, så kan det bare gå væk. Det er en sub special, fordi vi lige har ramt 250 subs. Ja. Vi har faktisk aldrig lavet en sub special før. 2 challenge. Først vi spiser chili, og bagefter det så skal vi have drukket al de her mælk. Og man kommer til at brække sig af mælk. Så vi tænkte det var en god idé, fordi så kan man drikke mere mælk, når det er. Ja, altså så er det bare 2 i en challenge. Man spiser noget chili, og så skal man... Det er måske lidt gammelt og alt sådan noget pissikker, men det er lige meget. Det er også. Jeg tænker, at når vi rammer 300, så kommer der ind mere, så kan I skrive. I kan skrive i denne her video ned i kommentaren, hvad I gerne vil have så frisk næste gang. Og det skal ikke være sådan noget med fucking dræbe selv i følger. Vi har dem her 3 røde chilier og en grøn og en gul. Vi tager de røde, fordi skal vi få en. Altså sådan en der er. Du skal ikke tage en lille. Ja, det skal du bare komme i gang. Fuck man, jeg er sådan. Not sponsored, but could be. Vi må ikke drikke mælk før det er, vi har smagt på alle chilierne, så... Skål. Det er den der Ninja Star Wars og sådan noget. Og jeg er ikke engang så stærk, jo. Så er en lidt mild, ikke? Jeg er ikke slem. Nej, men så skal vi ikke tage med. Jo. Kom så. Vi skal smage en af... Jeg vil have bunden. Du er 16 til dem. Nå, han kommer allerede nu. Okay. Jeg går ikke særlig rart for det. Det er ikke rart. Det er ikke rart. Men det er stærkt. Hvor er det godt? Har du spist det? Hvis du bare prøver bunden, ikke også, så er det fandme godt. Nu hurtigere for helvede. Jeg kan mærke, at jeg brækker mig nu. Bil er noget, men det er bare glemt at sidde og se på. Jamen det er dejligt. Det skal man bare sidde med åben. Det skal man ikke. Og så er nogen, der har spurgt, men ja, vi har kørt crosser før. Mange gange. Og det gør vi rigtig tit i vores fritid. Så ja, okay, fuck det ulækker. Jeg tager en bid af den grønne. Må jeg smage den der? Der kommer det op. Jeg kan ikke holde mit hår, når jeg brækker mig. Jeg kan godt mærke, at den her video, det gør sådan, at jeg ødelægger mit forhold til mælk. Ja. Den lyder det så. Jeg har en challenge. Drej 10 gange rundt om sig selv. Vi tager den. Nej, for jeg brækker mig lige lidt. Jeg bliver nødt til at brække mig. Den er så stået herop. Fordi jeg har spildt den her, det gider jeg virkelig ikke. Jeg har drukket begge. Jeg har drukket fucking en endnu. Det sviger med min næse! Det sviger med min næse! Det sviger med min næse!
stort set ikke, der var et hul der lige før.